så få noget old school breakdance. Morten og Rico, værsgo, scenen er jeres. And some scratching, and some graffiti, and then you're gonna see some more breaking. Altså for vildt. Ja. Det er rigtig, rigtig vildt. Peter, hvad siger du? Old school breakdance, eller hvad? Dreng, det var godt at se noget old school breakdance igen. Det er noget tid siden. Jeg kan fortælle jer, at pigerne heroppe på dommerpodiet, de hoppede, så det hele det gik sådan her, mens I sad og dansede. Så jeg sad og så det hele lidt sådan her. Jeg synes, I var super cool. I var rigtig, rigtig gode. I var godt sammen, og det havde den der old school feeling helt ned i tøjet, I har på. Og sådan noget. Det er rigtig gennemført. I får et stort firtal af mig. Tak for det, Peter. Hvad siger du så, Therese? I har så meget sjæl, I to, altså. I har så meget sjæl, så det bare, det røg lige ind i min mave, og jeg, altså, I er så dygtige. Hold kæft, I har luret de bedste af de bedste, det må I simpelthen have gjort, men I gør det, og I gør det til jeres eget. I er sindssygt dygtige. I er gennemmusikalske. Det var et så flot koreografisk show. Altså, når prøv at høre, I lavede nogle stunts, som jeg kun har set de dygtigste i verden lave. Sådan der, det må give nogle point. Gang sådan. 5 gange 5. De dygtigste i verden. God sammenligning. Sofie. Jamen, jeg synes jo simpelthen, at I er så seje at se på, men samtidig så er I også bare helt vildt søde at se på. Og jeg tænker bare, I må have øvet og trænet simpelthen så forfærdeligt meget for at stå og lave sådan et super show, som I laver i dag. Og jeg kan sgu heller ikke give jer andet end 5. Tak for det, Sofie. Etta. Ja. I er bare simpelthen bare god og sej og fantastisk, og I får 5-tal af mig. Det betyder så, Morten og Rico, at I har fået fra dommerne 19 point. Tillykke med det forløbige. Vi ses lidt senere heroppe. Morten og Rico.